Hej, mit navn er Kvang. I anledning af Lykketrollets 60-års jubilæum har jeg fået den store ære i at genskabe Thomas Dams originale Lykketroll. Da jeg så gik i gang med det her opgave, der havde jeg selvfølgelig min kammerat Kenneth, som jeg mistede kræft af for 2 år siden, hvor vi har lavet en trold sammen med ham, der hedder Happy Time. Happy Time, det er selvfølgelig minder os om, hvor glad tid vi har sammen og sådan ting. Og den havde jeg selvfølgelig i bagtanke hele tiden, hvor jeg tænkte, hvordan jeg skulle skabe den her 60-års jubilæum. Så begynder jeg så at kigge lidt mere, hvad Thomas han skabte i sin tid. Det er jo den, som jeg husker alt bedst på. Det er jo sådan en træfigur af Lykketrollen med sort hår. Hvor man tænker, det han skabt ved at snitte i træet og sådan ting. Det var faktisk meget over at se, at man kunne skabe sådan noget. Og jeg synes, det er et fedt udgangspunkt fra at have den der træfarve. Men sådan kan jeg begynde at gå mere og mere i gang ned i atelieret, hvor jo lag kom på lag, og lag kom på lag, og jeg begynder at bruge nogle farve, som shiner lidt mere, begynder at være lidt en gylden farve. Og jo mere jeg brugte på at lave støj og lave lag på lag, så kommer det bare til mig, jo mere tid jeg brugte på den, så tænker jeg, at det skulle være golden time. Fordi alle tid, vi har, det skal vi bruge på noget fornuftigt, på noget godt, noget vi holder af. Og jo mere tid vi bruger sammen, jo mere gylden tid bliver det. Alt det tid, jeg bruger på noget, skal det også kunne give mig mening ved, at jeg ikke bruger tid med min familie, eller ved at jeg kunne have gjort et eller andet. Så det her skal også være den gylden tid, for ligesom at du giver mening, giver dig lov til at bruge tid på det. Vigtigst af alt, det er jo, at man hygger sig med at skabe noget. Og skabe noget, der bliver til det, der står i dag. Det vil sige, det er jo i sig selv golden time, at man har brugt noget tid på noget godt. Man bruger tid, har haft tålmodighed, og man bruger noget sjæl, noget kærlighed indover, for det er bare noget, der skal virkelig stå shine, for når du ved, du har fået noget opgave, der hedder 60-års jubilæum, så skal det også bare være sjæl og liv i det, og masser af kærlighed, som også Lykketrollen står for. De siger også, at Lykketrollen har hjerte og guld, og den bærer også på en ur. Det er også, den skal også minde os om, hvor værdifuld liv er. Golden time.